Vi skal lave noget underholdning til galleaften, og derfor så er mig og Søren bag kameraet. Vi har bestemt os for, at vi vil gå ned og finde Lea og hendes kone, så vi kan spørge dem nogle spørgsmål om deres seksualitet. Spørge dem om nogle spørgsmål? Okay, om igen. Stille dem nogle spørgsmål? Ja. Det var også det, man sagde. Så lad os komme afsted. Yes. Så går vi ned i byen for at finde dem. Mig og Søren, vi har haft Lea som lærer hele året, og hun er meget åben over på hendes seksualitet. Allerede første dag, vi fik at vide, at hun var vores lærer, der kom hun og sagde, jeg er læbe. Og så skulle vi så tykke lidt på den. Hun har også nogle bagsider af det med at være læbe, fordi hun kan godt være ret kvindechauvinistisk, hvis man kan sige det på den måde. Hun synes, at kvinden er den bedste, den stærkeste, og mænd er nogle svin. Det kan vi også mærke i de tekster, vi har fået i løbet af år. Det er kun kvinderne, der er de gode, og mændene det er de onde. Sådan har det været hele vejen. Jeg skal ned og finde dem. Jeg kan den væk lige i det grus her. Vi er nu kommet ned i byen, og vi har fundet Lea og hendes kone. De sidder lige over på bænken derovre. Lad os gå og snakke med dem. Hej Lea og kone. Vi er lige kommet ned for at stille jer på spørgsmål, hvis det er i orden. Hvad synes I om mænd? Men de tænker kraften kun med pikken. Ja, dig, hvad glor du på, hva'? Men de er bare så liderlige. Lea, hvad har du på, når du dyrker sex? Og ved du hvad, du går Nordic Girl, og så bare komme i khaki shorts. Bare overkrop. Altså, og så sports-BH. Ja, jeg sagde sports-BH. Hun har en gudekrop, og hvad så? Hvad så, hva'? Vil du have den, hva'? Det er utroligt, mand. Der er bare nogle mænd, der ikke kender forskel på dit og mit, mand. Hvad synes I om en trekant? Det kunne du lide, hva'? Ja. Det kunne du lide, hva'? Der er en lille fantasi, der kan opfyldes der. Well, you ain't getting none, fedule. Fuck dig, ridder pikfjæs. Hvordan er det at være læbe? Oh my god, hvor er jeg bare træt af at være sexobjekt hele tiden, altså. Men de kigger bare hele tiden. Og dig derovre, du glor for meget. Jamen det er bare, folk de tror bare, man er noget, som man ikke er. Det er rigtigt, det er rigtigt. Lea, hvad spiser du for at holde dig så slank? Så ved jeg ikke, Jo, jeg kan godt spise noget medister og brun sovs og asier. Ja, og lidt ribsgelé. Ja. Nej, det kan jeg ikke. Jeg er nødt til at holde igen. Altså, den her krop ser ikke ud, som den gør uden grund, vel? Det er en streng diæt. Skjuler I jeres seksualitet? Jeg elsker dig. Jeg elsker dig. Nå, ikke. Tror I, det sætter tanker i gang på strengene? Nå, det kunne du lide, hva'? Det kunne du lide, hva'? 2 lækre damer, der snæver. Lille fantasi, hva'? Klamo. Tak for hjælpen, Lea og kone. Ses vi senere. Hun er min. Hvad klør dig på? Og du får aldrig fat i en, fordi vi er sådan nogen her. Det er vi. You want a piece of this, hva'? What? Well, you ain't getting none. Klamo. Så var du til at komme og tømmer hele posen for dig, hælder hen i halsen og tvinger dig til at give et nummer. Jeg får dobbelt A. 82 straffe dobbelt A op i høj så. Kaster dobbelt op med skrevet dog frem i fingerfløjt med min big mund, mens din veninde synger. Rykker dig rundt, der ligger dernede, for jeg vil sniffe, jeg vil drikke, jeg vil dræbe, hvor du med. Har et forhold til alkohol, slidt og kællinger og vold. Jeg er dum svin, jeg er fucked up, du er så sød, du er så flot.